Bertil, her ved seeren, ikke? Seeren. Vi er enige om, at gerningsstedet se på linjen anden mest muligt, ikke? Jo. Masterclass på Helsingør Gymnasium, det er for dem, der både kan og gerne vil lære noget mere. Også gerne vil udfordres lidt mere. Jeg hedder Bertil, og jeg går i 9. klasse. Og jeg hedder Signe, og jeg går også i 9. klasse. Jeg hedder Oscar, og jeg går i 9. S. Så for mit vedkommende, så valgte jeg science, fordi jeg har altid været naturfagligt interesseret. Det faglige niveau på Masterclass, det var perfekt. Det var lige udfordrende nok til, at man stadig kunne følge med, men at man samtidig også lærte en masse, og man aldrig kedede sig. Jeg hedder Helena, og jeg går i en klasse, der hedder 9. IN. Jeg valgte den internationale linje, mest fordi jeg synes, det er det, der er sjovest at arbejde med, men også fordi jeg følte, at det ligesom var der, at jeg skulle udfordres, og nok ikke så meget på science-linjen. At arbejde sammen med elever fra andre skoler, det var selvfølgelig lidt svært. Man kendte ikke deres kompetencer, eller det, de var gode til, og de kendte ikke en, så man skulle lige finde ud af, hvad de var gode til, før man lige kunne starte samarbejdet. Men efter det, så synes jeg, at det gik rigtig godt, og de var rigtig flinke alle sammen. Man fik lavet nogle gode samarbejder. Jeg synes, jeg har mødt nogle rigtig søde lærere, som har været engageret i deres arbejde, og som virkelig har vil give ud af det, som de nu kunne, og har ligesom gjort det på en god måde, så man har lært meget af det. Hvis man går og er i tvivl om, hvorvidt man skal vælge HG Masterclass, så synes jeg, man skal gøre det, hvis man godt kunne tænke sig en udfordring. Helt klart. Min holdning til STX, jeg vil ikke sige, at det har ændret sig, fordi at jeg havde på forhånd en tanke om, jeg gerne ville, men det har helt klart forstærket det, og jeg er blevet mere sikker i mit valg, synes jeg.